I dag skal vi lave en lækker whale-stang her til påske med flødeskum og friske bær og frugter og selvfølgelig masser af lækre små påskeæg. Jeg håber, du har lyst til at prøve at lave den her kage til din familie. Den er virkelig nem at lave. Når du har lavet din vandbakkelsesdej, så skal den altså sprøjtes ud på en bageplade med bagepapir, og dejen skal være så fast, at du kan sprøjte den ud med en sprøjtepose med en tyld i, men den må altså ikke flyde for meget ud, når du sprøjter den ud på bagepladen. Så det handler lige om at finde den rette mængde af æg i dejen, når du laver den. Når du har sprøjtet den ud, så skal den altså ind i ovnen og bages. Det tager cirka 35 minutter, og her er det altså ret vigtigt, at du ikke åbner ovnen undervejs. Når denne her vandbakkelsesstang den er bagt, så kan man altså pynte den, og her pynter jeg den med en flødeskum, der er pisket med noget vaniljesukker i, for at give en god vaniljesmag, og også søde den her flødeskum lidt. Det sprøjter jeg altså ud oven på stangen, og bagefter så sprøjter jeg altså denne her appelsinkød. Hvis din er mere fast, hvis den har haft mere tid i køleskabet, så kan du altså også bruge en ske til at fordele det med. Det bestemmer du lidt selv. Her sprøjter jeg den ud ovenpå, og det giver altså en lækker syrlig smag. Så kommer jeg hindbær på. Det kunne også være blåbær, brumbær, jordbær, hvad du lige har ved hånden, og hvad du kan finde nede i supermarkedet. Og efter jeg har kommet hindbær på, så har jeg altså valgt at bruge kiwi. Du kan bruge alle mulige frugter til den her kage. Det bestemmer du altså helt selv. Jeg har brugt hindbær, kiwi og appelsin. Men det kunne også være alle mulige andre frugter, æble, pære, blommer, det kunne være vindruer, det kunne være alt muligt, hvad du har lyst til. Når jeg har fordelt de sidste appelsinstykker her oven på kagen, så går jeg altså i gang med at pynte den med lidt forskellig påskeslik. Og der kan du selvfølgelig igen bruge, hvad du nu bedst kan lide. Jeg har sådan nogle små chokoladeæg her med noget fyld i, jeg lige har delt over på midten. De ser rigtig fine ud, synes jeg. Men det kunne også være alle mulige andre slags påskeæg. Så bruger jeg nogle af de her små sukkeræg, du sikkert kender dem, med børnene vil med. Og dem kan du altså også købe i de fleste supermarkeder her op til påske. Til sidst så putter jeg lige nogle mælkechokoladeæg på, for at have lidt forskelligt. Og det er også lige så meget for at give nogle forskellige farver, det her. Det kan du gøre, ligesom du har lyst til. Brug det chokolade og det slik, du har lyst til. Det kunne også have været påskeskum eller noget helt andet. Nu er kagen altså færdig og klar til servering. Og her kan du så se, den ser super fin ud, men den er virkelig, virkelig nem at lave. Og det er noget, du hurtigt kan nå i mål med, hvis du skal have gæster eller bare servere den for familien. Jeg håber, at du får lyst til at prøve opskriften, og tusind tak, fordi du så med.